Hej, jeg vil bare lige vise dig, hvis nu I kommer ud for, at I vælter, hvordan I så redder hinanden. Okay? Så her ligger de to kajakker. Lad os forestille os, at den her kajak, den er røget i vandet. Så det vil sige, at den er vendt bottom up. Så bliver den fyldt med vand, og den bliver rigtig tung. Så det første, I skal gøre, det er, at I skal tømme kajakken for vand. I skal lave det, der hedder en T-redning. Det er sådan, I også skal huske det. Så ham, der er faldet i vandet med hans kajak her, han kommer ud af kajakken, svømmer op til bordenden, her, tager spidsen og svømmer med den herhen, så spidsen peger ind i den andens kajak, sådan at de ligger som et T, således. Så det vil sige, at bagenden af den her kajak kommer herud, og så ligger den sådan her ind. Når de to kajakker ligger på den her måde, så kan ham, der ligger og svømmer rundt ud i vandet, han kan svømme hen til fronten af den anden kajak her. Og så holder han fast i den her nede for at stabilisere den. Fordi hvis han sidder selv i kajakken, så er den meget ustabil. Og hvis han så skal løfte en kajak på 25-50 kilo, så bliver det meget, meget tungt. Så ham, der så sidder over i den anden kajak, han sidder sådan her og får kajakken her, som de fælles har løftet op på kant. Og så løfter han den op for at få vandet ud, vrider den lidt fra højre til venstre. Mikkel, kan du ikke lige dreje kameraet lidt til det lige? højre og venstre. For at få vandet ud, og så tipper han den rundt. Når den er tippet rundt, så skal I lægge de to kajakker hen ved siden af hinanden, som de ligger nu her. Ham, der så rød ud, det er ham her i den her kajak. Han hopper op på bagenden, op over, og tager et ben over på hver side, og ligger nu så plan som muligt med kajakken over hovedet. Det vil sige, at han skal ikke sætte sig op eller have benene langt ned i vandet. Han skal ligge med strækte ben, og så kravle hen langs kajakken. Og når han er cirka henne, så røven er her, så ligger han sådan her med benene, så svinger han benene rundt og får røven ned i sædet. Når røven er nede i sædet, så tager han et ben ad gangen og stikker ned i kajakken, og så er I reddet. Det var det.